Kina forlænger mod Gomez. Høj, det er godt mål! Au, au, au. Den er god, James Gomez, den her. Ja, nu spurgte du så, hvad Horsens de skulle gøre for at få scoret mod Nordstrand, som de jo skal nu. Altså, de skal prøve at se, om de kan udnytte det, når det er sådan, at Nordstrand bliver sådan lidt for nonchalant, lidt for out. Igen mod Schelderup. Mist timing fra Anders Bo Jacobsen. Schelderup enorm hårdt ind i farzonen. Det er overlevelse nu, og det har det været. Hold i bolden. Det bliver interessant at se. FC Midtjylland. Det stod mere presset. Tygosens indlæg. Men han kører stille og roligt. Han er ikke stærkest ud af, glider i sidste instans. Venter FC København på udebane i næste runde. Der er noget at se til. Og i øvrigt Paulinho, der stod klar nede ved Carpeas. Mangler lige en god afslutning til OB'erne. Forsum, god bold tilbage til Lukas Andersen. Glimrende samspil mellem nordmanden og danskeren på OB's midtbane. God diagonal den her fra Gomez til Larsen. Frese. Og et listigt indlæg. Ja, men Gomez clear til Jørgens Bar. Og han er... Strup. Stærkt indgreb af Gomez, der fjerner bolden. Niama og Horsens den sidste. Det kan blive meget, meget interessant at følge den proces resten af sæsonen. Ja, jeg tror, Fredberg, han mener det altså alvorligt. Det virker så helt stødt, det han får lavet. Sportschef Jesper Fredberg. Kom til at agere med front mod mål. Vi ser bare op i dag, Gomez. Det er rigtig fint ud. En dårlig tilbageaflevering. Mortensen får en mulighed. Gomez kommer ind og redder situationen. Han kan også føre bolden frem, ligesom Bisik. Som bolden fra Tverskov op til Djibali. Retvendt blik. Djibali's brev. Djibali ser også lidt ud. Han smider meget. Det var lidt hansiv. Nu cornermanden med. Han er sej, Gomez. Bliver bare bedre og bedre. Ja, vi har jo set FC Midtjylland være foran stort før og smidt det så sent som. De kommer langt tilbage at stå nu, gæsterne. De vil også gerne have de her indlæg imod sig. Ja, de har ingen problem med det der. Altså, det er lige præcis den måde, de gerne vil have, at modstanderne spiller indlæg, spiller. Der kommer tættere på AC Horsens. Den her top 6. Virtuelle top 6, som det sidder lige nu her. Det er AC Horsens. Der har en 5 mod 5 situation faktisk. James Gomez får et par løb for sig. Den ene er samt sådan i ene. Her over for Karlgren. Og så er det lige det her. Skud. Med muligheden. Det ellers kommer fint ud. Opfølgning Tobias Knysner. Og den her, den sender han altså forbi mål. Den får en afretning af James Gomez med en kæmpe mulighed. For Randers til 100%. Mulighed for gennembrud i højre siden. Han er stærk, Gomez. Ja, det er han altså. Helt afklaret til forsvarsspil. Han ved, at han kan nå. Nu skal han op i fart. Isak Bergman Johansson, Gomez.
også hurtigt i optrækket og indkast til FC København. Bedste sommer. Noget af en takling fra Vabro, der bliver en god aflevering op til PPL. De kan indgribe 3 mod 4. Gomes får stoppet PPL.